12.000 elleville mennesker her på stadion, som går fuldstændig amok. Men hvad er det også for en vanvittig scoring? Det hele opspil, det hele angreb, der bliver sat op. Og så anker sådan den ind til hans venstre ben, og så kæler han den med indersiden, stille og roligt over det lange hjørne, uden chance for at profiere ind i målet, ved underligt mål. Og nu har man så sandelig et resultat, man kan bruge. Det er det underlige... Dobbelt målscore! Woohoo!